Hvad så du? Skal vi ikke tage en bane, mand? Jeg er lige nede i mor. Ja, jeg er frisk. Fuck, hvor er det godt, mand. Hvad så? Skal vi ikke skride? Ja, lad os smutte. Hey, vent lige lidt! Giv mig din telefon. Nej. Kom. Fuck, hvad er det, jeg har gjort? Hvad skete der til den fest? Jeg skulle aldrig være gået på festen sammen med Jonas. Hvad fanden havde jeg gang i? Hvorfor gik jeg ikke bare videre? Hvad gør jeg nu? Down by the river, by the boat, where everybody goes to be alone, where you won't see any rising sun. Der edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skyllede Peter ned. Så kom solen og tødede Peters krop. Lille Peter edderkop kravlede ned ad muren. Nej, det er ikke så. There was a time I used to look into my father's eyes in a happy home. Ja, altså. Nej, nu filmer den for helvede. Nej. Nej. Hej, meget fedt, herr Singberg. Ja, det var det vel. Skal vi ikke gå ned og tage sådan en bane der? Og de sidder heller ikke ved næsen. Vi skal længere ned under af. Det er sgu da fint, det der. I ser så dumme ud. Hey, hvorfor filmer vi? Det er godt, mand. Nej, det skal Ja, hvad filme lort? Hey, det er flot. Det kan man til at tænke. Ej, jeg får tår. Det er flormel. Ej, Okay, jeg ved ikke, om det var sjovt. Hey, og fra. Altså, Hitler der. Nej, jeg ligner, hvad hedder det der, Dupont. Nej. Prøv igen. Nej, Tobias! For helvede! Du skal ikke gå tilbage, clown! Kom nu her! Så gå dog! Tobias! Gå! Hvad så lige? Tobias! We gonna have a montage! Ja. Hvor er det faktisk? Ja, den faktisk. Hvad så? Elsk mikrofonen. Hvor af med det? Det var særlig godt, det der. Bare klap og se på. Eller, nej, prøv at lade ham holde den selv, ellers. Vil du holde den til? Ja. Okay. Så kom du i gang. Skal jeg bare sige noget? Ja. Den vil kort. Okay. Fuck, mand. Hvad er det, jeg har gjort? Mand. Skal jeg bare sige noget? Kan du høre mig, eller hvad? Hallo, hallo?
Jeg kan godt høre noget. Kan du godt høre noget? Ja, Okay. okay. Okay, så kom i gang. Og jeg skal sige noget? Ja. Fuck, hvad er det, jeg har gjort, mand? Nej, det var sådan, og han vil egentlig ikke rigtig være med til det. Det kan jo bare være, han kan bare være vidne til noget, han ikke vil se. Og så sådan her, eller hvad? Ja. Fuck, vi gjorde næst! Min løg! Ah, det lyder som om du voldtager. Bare udlæg. Tobias, er du sød og In the world. holde station bag for? Nå, men skal vi så... Den filmer. Nu er du tænkt, det er en Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Okay, men jeg er taget fast. Det er lige det. Skal jeg spille sammen imens? Nej, fuck det. Ikke mig! Oppa Gangnam Style. Sexy lady! Oppa Gangnam Style. Og så laver vi den her. Skal jeg bade i hovedet nu også? Ej, hvor ser vi gas med? I film fra nu af. Okay, Tobias, du skal se ked ud af det. Ej, kom nu, Tobias. Tobias, du skal se ked ud af det. Sit. Er du klar? Er du klar? Ja. Okay. There was a time I met a girl of a different kind. We ruled the world.